Uha, hvor har det blæst meget i dag. Det var lige før, man troede, at ens træ i haven var ved at falde ned. Uha. Jeg ved faktisk ikke, om det er. Måske. Vi kigger i morgen. Det glæder jeg mig til. At skulle gå en tur i morgen og kigge på, hvad stormen har gjort. La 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 la. Oh, sexy strømper. Oh yeah. I feel so very sexy. Ligesom en tiger. Tiger strømper. Oh yeah.